AKM kører. Den her kører. Den her kører. Den der kører. Hej og velkommen til Røgvenderapporten. I dag der skal vi spille lidt seniorsnak, som er lidt ligesom det dårlige selskab, bare i FDF-udgave og mega nice. Og det siger jeg, som om jeg har spillet det før. Det har jeg ikke, og det er Sofie faktisk heller ikke. Jeg ved ikke, Martin, har du spillet det? Ja, ja. Ja, ja. Og Magnus har også spillet det. Man har 7 orange kort. Så tager man på skift et sort kort, hvor der står for eksempel: på lejr har jeg altid et morgenritual, der indebærer blank. Så skal man hver især finde et kort, der ligesom man synes, der passer. Så man hver især synes, der passer godt ind i den sætning. For eksempel kunne det være, ja, tage på lejr med fedtet hår. Man finder så det sjoveste kort, man har af de 7 kort, man har i hånden. Og så giver man det kort til personen, der læser det sort kort op. Og så skal personen, der har det sort kort, læse alle svarene igennem og udvælge det sjoveste kort. Den, der vinder, får et point. Og får så dermed det sort kort. Vi spiller til 7. Ja, jeg starter med at læse en sort lidt op. Jeg elsker bare blank, men det er kun min dagbog, der ved det. Jeg havde stemning, hvor man bare sad og griner af sin egen kort. Hvad var det? Må jeg lige se kortet? Jeg elsker bare at glide i en ansjos, men det er kun min dagbog, der ved det. Er det din? Nej, ja, det er fordi, jeg skal koncentrere mig. Det er ligesom til den der. Jeg elsker bare at danse på regnbuer, men det er kun min dagbog, der ved det. Jeg elsker bare at have absolut ingen kontrol over kroppen, men det er kun min dagbog, der ved det. Jeg tror, at den der er glidet i en ansjosvand. Nice, det er min. Blank, det er en FDF-ting. Ligger I sådan noget underlægningsmusik på med Nej, det bliver helt stille. Knitren herinde bagvefra? Det er bål i dag. Ja, vi har et mega meget ægte bål i baggrunden. Ja, meget like ægte. For vores ægte bål i baggrunden. Det er ikke fake. Er I klar? Ja. Godt. Sart hud, det er en FDF-ting. Åh, en slem omgang lejermave, det er en FDF-ting. Runderoulade, det er en FDF-ting. Ej, det er faktisk... De er gode, dem her faktisk. Ej, jeg siger en slem omgang lejermave. Yes! Det er bare ikke en fed FDF-ting, men det er bare en FDF-ting. Ja. Hip, hip. Hip, hip. Grøn. Det er farveblinde senior. Hip, hip, grøn. Hip, hip. Missemor. Hip, hip. En kost. Hip, hip. Pippi Langstrømpes hest. Der er næsten ordspil i den der. Hip, hip. Pippi Langstrømpes hest. Det er godt nok dårligt imod. Jeg er mest på en kost. Ja, tak. På væbnermesterskabet skulle vi engang bygge en tømmerflåde af blank. Vi fik ikke så mange point. Okay, på væbnermesterskabet skulle vi engang bygge en tømmerflåde af min bedste ven. Vi fik ikke så mange point. Vi skulle engang bygge en tømmerflåde af ubagt snobrød. Vi fik ikke så mange point. Altså dig. Nå ja. Men ubagt snobrød lyder bare federe. Kan vi forestille dig at sejle på dig? Skal vi lige have en farvejoke så? Hvad kalder man en indbagt hej? En hej med dig? Ja! Nå, skal vi lige have den sidste her? Den er kontroversiel, den her. Ja, skal jeg lige kunne den også, eller hvad? Åh nej, okay, nu kan jeg også se det, hvor lige vist til... Nej, det kan man sgu da ikke skrive! Læs det op. Jeg tror godt, jeg ved, hvad der står. Jeg ved godt, hvad der står. Ja. Prik, prik. Det må være... Vil du have en, vil du have en kode også? Nej, og så står der S-S... E... T-I-S-S-E... Okay, ja. Jeg skal lige tjekke, om jeg har ret i det, jeg tror, jeg har. Det er spillets bedste kort. Nej, den er nødt til at vinde. Den har været meget på tabet. Nu. Morsekoden vinder. Det er min! Jeg ved ikke, hvad det betyder. Ej! Det var fordi, det var pinden og streger og prikker. Vi skal op vores game her, Sofie. Ja, det står 2-2-0-0. Himmenjørne, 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 blank i hånden er bedre end blank i teltet. Nej, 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 nej. Det kan jeg ikke, det her. Undskyld, jeg tror ikke, vi kan lægge det her på YouTube. Jeg tror ikke, jeg kan lægge min den her på YouTube.
en sløv dolk i hånden er bedre, end når beatet dropper i teltet. En indbagt reje i hånden er bedre, end at lave ballade i teltet. En klat i hånden er bedre, end din søster i teltet. Det er den, der beder. Blank er faktisk pænt nederen. Hvad? Blank. Faktisk pænt nederen. Blank er faktisk pænt nederen. Det er ikke, fordi jeg bare sidder og spørger. Blank er faktisk pænt nederen. Enten så går det her godt, eller så falder det helt igennem. Sådan er det med alle korten. Ja. Mit, det er faktisk ikke et sjovt kort. Det er bare den rene sandhed. FDF er faktisk pænt nederen. Damn. Damn. Sørøver kongen Jonasan er faktisk pænt nederen. Nej, det er en kongesang. Nej, det er det godt nok ikke. Det er en sørøverkongesang. Ah. At trække vejret er faktisk pænt nederen. Jeg giver den til sørøverkongen Jonas. Det viser man så meget, hvis man har hørt dig rage over. Jeg hader sørøverkongen Jonas. Du må ikke lege med blank, så tisser du i sengen. Din søster. Nej. Jeg synes selv, det er vanvittigt morsomt. Du må ikke lege med uld. Så tisser du i sengen. Det var en stavefejl. Du må ikke lade mig ild. Du må ikke lege med at spare på vandet, så tisser du i sengen. Du må ikke lege med en pilt med vand derpå, så tisser du i sengen. Den her. What? Jeg har valgt uld. Ja. Det er min. Første gang jeg var på lejr, troede jeg, at man skulle bruge blank, når man skulle blank. Fis. Første gang jeg var på lejr, troede jeg, at man skulle bruge et bryst, når man skulle spille triangel. Okay. Ja. Fedt. Første gang jeg var på lejr, troede jeg, at man skulle bruge en tandbørste fundet i mudderet på vej på toilettet, når man skulle sige undskyld. De er jo gode, den her år. Der har været bedre runder. Første gang jeg var på lejr, troede jeg, at man skulle bruge en patruljeleder med lidt for korte shorts, når man skulle et kærtegn. Jeg er mest til den med tandbørsten på vej til toilettet. Altså, man skulle tro, jeg snyder, men det gør jeg altså ikke. Kong Risus har netop droppet dronningen Cordelia til fordel for blank. din søster. Kong Risus har netop droppet dronningen Cordelia til fordel for at chille. Kong Risus har netop droppet dronningen Cordelia til fordel for en prins. Kong Risus har netop droppet dronningen Cordelia til fordel for indegrupperne. Burde skamme sig. Ja, jeg tror, at indegrupperne vinder. Yes. Ej, Martin er, Martin er på scoreboardet. Yes, man. Til næste lejrbål vil jeg kaste blank op på scenen. Til næste ikke landslejr. Til næste lejrbål vil jeg kaste smørelse op på scenen. Ja. Til næste lejrbål vil jeg kaste en menneskepyramid op på scenen. Strong man. Ja, det må man. Woman. Til næste lejrbål vil jeg kaste spidse ting op på scenen. Au. Ja, det må være spidse ting. Yes. To i streg. FDF har dannet et nyt udvalg. Blankt udvalget. Smørelseudvalg. Nå, jeg skal ikke selv. Fedt, jeg var sådan, jeg har ingen debat. FDF har dannet et nyt udvalg. Læderudvalget. FDF har dannet et nyt udvalg. En strikhue med poter udvalget. FDF har dannet et nyt udvalg. Den gamle skjorte udvalget. Det bliver den her. Yes. Det går godt. Det kører på Martin nu. Swinghandler. Ja, nu får jeg lige en... Det er sjovt, fordi den er også lidt politisk. Ja. Det kunne godt ske. You know your audience. Og Jesus forvandlede nu blank til blank. Kan vi få sådan et kirkelig rumklang på og englelyd, mens jeg læser det her op? Det er så fint. Det går rigtig højt i mikrofonen, det der. Og Jesus forvandlede nu at græde efter et seniorkursus til hemmeligheder. Og Jesus forvandlede nu at have hjertet på rette sted. Til at være erotisk buttet. Og Jesus forvandlede nu god service til drengstreger. Jeg synes, god service er vundet. Tak. Han vinder det hele derovre. Øv, jeg hader, når mine ledere beder mig om...
Jeg hader, når min leder beder mig om at være et vilddyr. Øv, jeg hader, når min leder beder mig om at være hyper. Øv, jeg hader, når min leder beder mig om at blive voksen. Damn. På en eller anden måde, det er det sjoveste. Hvad er det for en lyd? Nå, det er bare lyden af blank. Jamen, hvad er det for en lyd? Nå, det er da bare lyden af at have power som ankler. Ja. Nå, det er bare lyden af en rigtig flot raft. Som man siger. Ja, det er for en lyd. Nå, det er bare lyden af gode dæk. Den vil jeg gerne give til gode dæk. Yes. Min vildeste fantasi handler i bund og grund om... Din søster. Ej. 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 Min vildeste fantasi handler i bund og grund om... at ligge i bunke. Min vildeste fantasi handler i bund og grund om... et par ro håndklæder, jeg vil. Min vildeste fantasi handler i bund og grund om Jesus Kristus. Jamen. Gud og Jesus. Vi vil have Blank tilbage i Mars og lejr. Vi vil have den udvalgte tilbage i Mars og lejr. Wow. Nå, vi vil have knæ tilbage i Mars og lejr. Knæ. Vi vil have at være cute. Nej, nej, knæ vinder. Yes! Jeg vidste ikke, om den var gal eller genial. Knæ. På sin iPad hedder det. Sinai-bjerget. Jeg troede, det havde at sige på sin iPad eller et eller andet. Det samme. På Sinai-bjerget overrakte Gud Blank til på Moses. På sin iPad overrakte Gud. Okay. Jeg må nu lige læse det op. Ja, sorry. På Sinai-bjerget overrakte Gud Blank til Moses. På Sinai-bjerget overrakte Gud et brugt sugerør til Moses. Oh. Jeg prøver bare lige at give den noget. sådan det. På Sinai-bjerget overrakte Gud navneleje til Moses. På Sinai-bjerget overrakte Gud blodvabler til Moses. Øv. Ej, jeg fangede en flue! Jeg fangede nemlig en kort. Hej, hej. Der var bare lige lidt forvirret. Ja, tak. I stedet for dyr besluttede Nora sig for kun at lukke Blank ind på sin ark. I stedet for dyr besluttede Nora sig for kun at lukke nabokristen ind på sin ark. I stedet for dyr besluttede Nora sig for kun at lukke en agurk i lommen ind på sin ark. I stedet for dyr besluttede Nora sig for kun at lukke internationale deltagere ind på sin ark. Damn. Jeg kan altså meget godt lide nabokristen. Det er mit trumfkort. Er det rigtigt? Ja. Nej, den er så. Sofia er med på pointtavlen. Tak. Den var god. Den var ret grineren. Det eneste, der skal til for at vinde væbnermesterskabet, er Anna og Lotte. Det eneste, der skal til for at vinde væbnermesterskabet, er en fin tale. Det er sådan, man skal charme sig ind på postmandskabet. Det eneste, der skal til for at vinde væbnermesterskabet, er 12 disciple. Så er man jo der er nogen, der fangede jer to Jesus sidste gang, og de så tænker, at nu kan de vinde den for den med de 12 disciple. Det må de så få lov til. Hvad gør vi så nu? Jeg har det sidste. Okay. Ja, og hvis vi så ikke vinder, så er vi bare tager. Hvis jeg var landslejerschef, for en dag ville jeg Blank. Hvis jeg var landslejerschef, for en dag ville jeg slå 10 patruljetelte op på 47 sekunder. Så vi har jo prøvet at slå telte op. Jeg skulle lige sige. Der kunne vi sgu ikke slå 10 op på 47 sekunder. Vi kunne ikke engang slå 1 op på 47 minutter. Det blev bare væk. Se vores teltvideo. Yeah. Den ligger et eller andet sted. Hvis jeg var landslagerchef for en dag, ville jeg elde dig. Hvis jeg var landslagerchef for en dag, ville jeg lave kokosmakroner på Trangia. Teltene er the way to go. Ja tak, man. Tak fordi I så med. Det var mega nice. Ja. Yeah. Vi ser dig. Tak fordi I så med i den her video. I må meget gerne trykke på subscribe-knappen hernede, og så kan I også lige trykke på klokken. Så får I nemlig notifikationer, hver gang vi lægger en ny video op. Og så kan I også smutte ind og se alle vores andre videoer. Og ellers så må I bare have det vildt godt, indtil vi ses igen.